Jeg hedder Emilie Påske Drachmann. Jeg gik på Testrup i foråret 2008 på filosofilinjen. Efterfølgende så har jeg læst historie og kulturstudier, og Testrup har været sådan et sted, hvor jeg i løbet af min studietid har vendt tilbage til mange gange på forskellige elevweekender eller til andre arrangementer. I går der var jeg tilbage for at holde et foredrag om mit speciale, som jeg netop har afleveret for 2 måneder siden. Og jeg har skrevet om den kollektive erindring af den danske slavehandel. Altså om, hvordan vi i Danmark erindrer det, at vi engang har været en kolonimagt og en slaveholdende nation. Det er sådan, at i Danmark har vi ikke nogen mindesmærker eller nogen monumenter, der fortæller noget om den her historie. Og det tror jeg har en ret stor betydning for, hvilke muligheder vi har for at huske den. Så jeg har kigget på et forslag til et mindesmærke, som en dansk billedkunstner ved navn Jeanette Ehlers har lavet. Og set på, hvilken betydning vil det få i forhold til de fortællinger, vi kan fortælle om fortiden. Det var enormt dejligt at være tilbage. Det var jo et rigtigt seriøst foredrag, men det føltes meget trygt at komme her og gøre det, fordi det var et sted, som jeg kender så godt, og hvor jeg også kender dem, der arbejder her, dem, der kender stemningen. Så det var en rigtig dejlig oplevelse.